sammen, mit navn det er Jep601 motherfucking 3. Og i dag, der er det lang tid siden jeg sidst har lavet en video. Ja, omkring 4 måneder, 3, det ved jeg ikke. Men i dag der kommer der en tutorial på, hvordan I kan lægge musik fra jeres computer. Altså fra jeres computer til jeres mobil. Så I skal bare plukke jeres mobil ind i computeren, og så tillade den til at kunne gøre det der crap, og det med Android. Så ja, skal vi komme i gang du. Hvis du ikke ved allerede hvordan det er, man sådan downloader en sang, for eksempel fra YouTube, så har jeg en sang her. Det er en sang, og det eneste du faktisk skal gøre, det er, at du først kopierer linket, så går du ind på den her, og så skriver du mp3 YouTube downloader, eller noget andet, I don't know, YouTube downloader mp3 shit. Så lægger du dit link ind her. Det er godt nok en anden sang, men og så kan du vælge, hvad den ellers skal blive til, men bare vælge til mp3, så ja. Og så trykker du på den der knap der, og så begynder den med download, ikke? Og det tager helt lidt tid. Så vi venter, og vi venter. Min computer, den er lort. Ja. Så skal vi lige få den til at downloade færdig, og så trykker du bare på download-knappen. Og det der lukker nu. Og så går vi væk, sådan der. Så trykker du gem som, eller bare gem den der, hvor du gerne vil have den gemt, og gemmer jeg den bare på mit skrivebord og kalder den for det som sangen hedder. I don't know, jeg kalder den bare for et eller andet, fordi det er det sangen. Den hedder zombie eller sådan et eller andet crap, så gem. Så gemmer den. Og kører den færdig. Og så kører den et eller andet sikkerhedsscanning. Men imens alt det der, det sker, nu på den snart åbne sangen. Men fuck det. Når det sker, så går du ind i dine filer. Og så kører du ned her til, så nu skal du have plugget din mobil ind til din computer via USB. Og så trykker du simpelthen bare ned på din mobil. Og nu fik jeg et eller andet på Facebook, kunne man høre. Nå, fuck det. Og så går du ind på dit SSD-kort og kører ned indtil du finder mappen, der hedder Music. Og så kommer det mega svært, hvor det er, at du simpelthen går herud, vælger din fil, mp3-fil, og så fandme dragger dropper den ind i den map der. Og så har den egentlig gjort det, og når du så går ind på din mobil, og ind på din musik, så burde du se den inde på et eller andet ukendt kunstner eller noget. Så det var jo bare super freaking sexy i dag. Håber hvis I kunne lide videoen, så like og ja, subscribe. I don't know. Gør et eller andet. Skriv en kommentar hvis det er. Og ja. Så hvis I nok undrer jer over hvor mange fucking billeder jeg har på min computerskærm, så er det bare lad være med at tænke på det. Men vi ses i hvert fald næste gang.